en bøgne. Kom og smed, Mester Schmidt. Herr Leutnant kender mig. Nu skulle jeg ikke kende den frappanteste kommersmedmester i hele staden. Al for elskværdig, herr Leutnant. Leutnant von Bøhinge, mine skønne damer. Jamen, man kunne jo forresten fouragere her. Jamen, vil løjtnanten ikke køre os den ære? Ja, nå, vi har simpelthen meget nok. Ja. Når man nyder mig så med, så siger jeg tak til. Jamen, værsgo her, løjtnanten. Det var dengang, hvor man stansede krigen. Nå, hør, vi skal have en skummerdreng til, herr Løgner. Det må være en ganske lille, en dværget dreng. Nå, det er en voksen mand. Nå, herr Schmidt. Herr Løgner. Hus Schmidt, mine damer. Jamen, løgnanden fortalte os jo slet ikke, hvorfor det gik ud af tjenesten. Jo, jeg er så at sige invalid efter de blessyrer, jeg fik i bataljen ved sidste. Løgnanden, tjener os i at fortælle den historie, så skal I bare høre. Jeg kan gerne fortælle, hvordan det gik til. Ja, kom med den her løgnanden. Da arméen var opstillet, blev jeg placeret på den venstre fløj. Jeg husker det ganske tydeligt, for det var en klart sommermorgen. Generalen red langs rækkerne for at se, om alt var i orden, og da han får øje på mig, så siger han, nikker. Så har vi løjtnant som Gud, ja, så kan vi stole på den højre fløj. Ja. Jamen, løjtnanten sagde jo nylig, det var den venstre fløj. Jamen, så var det også den venstre fløj. Så jamen, generalen han sagde jo, det var den højre. Han var kajteren. Det var mærkværdigt med den mand, hvor han førte kåren med den venstre hånd. Det var som pokker. Mm. Det er ligesom en Lars her. Han slår også med kajten, når han skal banke kæler ud. Jeg har ikke så nøje lagt mærke til herr Lars. Lad nu være afbryde, løgner. Nå, men det var min historie. Ja. Til fjenden var også slagfærd. Lige over for mig stod en berømt russisk general. Jeg husker ikke, om det var Gifis eller Sabalkanske, men han og jeg, vi brændte af begærlighed efter at komme i kamp med hinanden. Signalet bliver givet forret, period! Det er russisk, ja, og vi styrter frem. Så, pas nu på! Nå, men det er sandt, jeg skulle altså beskrive terræn. Mellem os og russerne lå der en flod, dyb flod, på en 4-5 alen bred. Jeg havde øvet mine soldater i at springe. Vi styrter frem. Jeg i spidsen. Jeg springer. Men i samme øjeblik springer også den russiske officer på den anden side. Så læser han og jeg, vi styrter sammen lige midt over åen. Og dumper i ham. Mine soldater, der i farten der, springer også og styrter lige det sammen med de russiske soldater. Og i flåden. Og sådan gled for gled, indtil begge kompagnier på mit og det russiske flod i floden, og hun får deres officer. Jesus, stedet i den her løjtnant. Jeg bedste, madame, at ligge sådan i en flod med to kompagnier soldater ovenpå sig, og det er oven i købet i en bidende kulde midt i januar måned. Jamen, det forekommer, da løjtnanten sagde, det var en sommermorgen. Som at have været med en meget kold sommermorgen, for jeg vækstede mig lyser og svømmede væk, men jeg blev syg. Ja, mit bryst blev så svært, så jeg måtte tage min afsked, fordi jeg ikke kunne tåle at kommandere. De er dog en helvedes kald, herr løjtnant. Herre kommersmide, Mester Schmidt, ja. Hvad ville de sige til, om jeg høfligst anmodede om at have den plæsir at promenere den lille jomfru Rikke en lille tur på Dyrehavsbakken? Ja, Rikke skal sgu i køkken.